Hej alle sammen, og velkommen til en meget speciel video her på min kanal. Vi har nemlig købt et hus, så vi skal flytte fra den her lejlighed. Det er bestemt på tide, altså vi har let efter den perfekte bolig i rigtig lang tid. Den her lejlighed, den er kun på 60 kvadratmeter, og det er bare en lejebolig. Og jeg har boet her i 9 år, og jeg har selvfølgelig været rigtig glad for den, men nu man arbejder hjemme, så vil man gerne have endnu mere plads, også fordi jeg tit laver larmende optagelser over for naboer og sådan nogle ting her. Og jeg kan også afsløre min adresse nu, det er Dannevang 310 i Fredensborg. Det er jo ikke nogen hemmelighed mere, når jeg flytter. Og jeg har forresten en særlig tilknytning til det her boligområde Dannevang. Fordi at de første 7 år af mit liv, der boede jeg i Dannevang 230 fra 1985 til 1992. Så jeg har mange barndomsminder her. Så købte mine forældre så hus, og så flyttede vi til den anden ende af byen. Men da jeg flyttede hjemmefra, så flyttede jeg herud i Dannevang igen. Så jeg har også boet i Dannevang 366. Så der boede jeg i 2010 og 11, og så flyttede jeg så ind i den her i 2014. Jeg har i alt boet 18 år af mit liv her i Dannevang, så det er på tide, at jeg ser noget nyt, synes jeg. Jeg flytter også ud af Fredensborg, og jeg glæder mig meget til at vise jer den nye bolig, som vi har købt. Vi skal først flytte i morgen, den 15. september. Vi får nøglerne kl. 12. Men jeg synes, jeg vil starte vloggen nu, fordi at for at vi kan flytte, så skal vi pakke alle vores ting ned. Det kommer til at tage noget tid. Jeg aner ikke, hvor vi skal starte hen, men vi har fået en masse flyttekasser. Hvis I forresten har set vores spontane rejsevlog til Paris, jamen så er det i dag, vi kom hjem. Den 14. september. Jeg har lige afsluttet en anden vlog, og nu begynder jeg bare på en flyttevlog i stedet for. Hvor fanden skal jeg starte hen? Skat! Konsolskabet. Det kan jeg vel klare. Det er forresten min elskede spillesamling, og jeg har ikke rigtig udvidet den i årvis, udover lidt det der, fordi jeg ikke synes, jeg har haft pladsen. Og her i mellemgangen, der er der også noget mere til min spillesamling. Og der. Og så er der mine to arcade-maskiner, som står i køkkenet. Og de er blevet virkelig fedtet, fordi der er sådan noget mad-os, der har sat sig på dem. Det jeg prøver at sige, det er, at i vores nye hus, der får jeg et gamerlokale, så det glæder mig virkelig meget til. Og så kan min samling også blive meget større. I skal også lige tænke på, at vores stue, den har været sådan et multirum. Det er her, vi hænger ud og har venner og familie på besøg. Det er også her, jeg har noget samling, og ja, så er der konsolsamling. Det er også her, jeg sidder og arbejder. Så det har også været mit arbejdslokale, og vi har lavet greenscreen her en gang imellem, som I ved. Så det bliver rart at få noget mere plads, fordi vi har nemt gået hinanden på nerverne, fordi så sidder jeg og arbejder, og så sidder hun og larmer med en veninde, eller gør rent, eller laver mad, og så kan jeg ikke arbejde, fordi jeg har brug for ro, så det bliver dejligt at få et arbejdslokale. Nå, jeg glæder mig bare til at vise jer vores nye hus, så jeg skal nok gå i gang. Det tager en evighed, det her. Nu har jeg brugt 2 timer på at tømme konsolskabet og tømme de her hylder og skabet. Og pakke det pænt sammen. Noget af det skulle der også bobleplads på. Mens jeg har været i gang, så er der også kommet et fanbrev ud i postkassen. Det gør der nogle gange. Jeg har sådan gennem årene sådan samlet en hel kasse med nogle af de flotteste fangaver, jeg har fået. Solen er allerede ved at gå ned. Vi startede også lidt sent om eftermiddagen, og nu er den 7:30. Men vi er nødt til at pakke det hele i dag, fordi at, vi skal være klar til at flytte det hele i morgen. Hvor vi har lejet en flyttebil. Så er der flyttedjus. Hvor langt er du nået? Ikke særlig langt. Fedt. Nå, nu er klokken blevet 12 om aftenen, og vi er næsten færdige. Der mangler lidt i køkkenet, men ellers er alting pakket rimelig godt ned i papkasser. Jeg satser på, at alle mine Blu-rays, dem kan vi slæbe ud i hylderne. Så dem har jeg ikke pakket ned. Nu vil jeg lige tage et bad, og så hopper vi i seng. Så er det blevet den 15. september, og vi har hentet vores flyttebil, og vi er godt i gang med at flytte. Og vi får hjælp, som man kan se. Og vi har Charlotte med, som lige har været med os i Disneyland. Mille er også sjovt nok. Der er vores flyttebil. Så kan det også være lidt i Teslaen. Og så Charlottes bil der. Jeg tror også lige, at jeg tager mit navneskilt. Bare som minde. Og forresten også et overvågningskamera der. Hvad skal jeg gøre med det? Så er det væk. Nå, men så er flyttebilen fyldt. Første gang altså. Så nu er vi på vej ud til huset. Og så skal vi tilbage igen og fylde op igen. Det kommer til at tage hele dagen det her. Så er vi kommet frem til vores nye hus. Så lad os gå indenfor. Sådan der. Det er så her. Der er så lidt tomt lige nu. Det her er vores køkken her. Og det er vores stue. Og så er der en udestue her. Og der er vores have. Der er 1500 kvadratmeter grund. Og så er der ellers bare marker og skov.
overalt. Så det er ligesom vi gerne vil have det, så kan vi støje og lave videoer. Nå, men der er jo meget mere endnu. Du kan lige følge med, Thomas, du har ikke været før i hvert fald. Så er der rum her. Så er der et lille toilet her. Og så er der et lidt mindre rum her. Og så er der et fint toilet her. Et bad. Og rigtig fint. Og så er der et okay stort værelse her også. Det bliver meget større end det her. Vi har 330 kvadratmeter i alt, så det er meget. Hvad er det med de farver der? Så går vi herud. Der er så ikke så spændende, det er bare fyret der derinde. Så er der en lille gang her. Så er der også et dejligt rum her. Så er der jo nedenunder også. Så er der kælder. Ja, her er lidt mørkt, men der er heller ikke sat lys op endnu. Der er faktisk også en indgang her ned til kælderen. Jeg tror nok, der var værksted her før, så ikke fordi der er specielt spændende. Der er virkelig mørkt. Så er der et dejligt stort rum herinde, og det er 12 meter langt, det her rum. Så jeg tror, jeg deler rummet op i to, fordi det er sådan lidt ultra langt. Det er virkelig langt. Så er der et lille rum derinde, og der er også et rum herinde ved siden af. Men jeg river den her væg ned, så det bliver så et stort lokale derinde. Så det er dejligt meget plads det her. Der er helt nok 5,5 gange så meget plads som vores gamle lejlighed. Så det er dejligt. Nå, så må vi hellere få tømt det hele. Nå, det var første læs. Nu skal vi bare køre igen. Har det vigtigste. Det ser mærkeligt ud det her. Så er der guns og et skelet. Så jeg hjælper Claus med at skille ovnen ad. Nej, det er ikke en ovn. Jamen, jeg har aldrig i køkkenet. Nå, skal der også have det her ned? Så er vi her igen. Det får man ikke noget at drikke, mand. Nå, det var anderledes. Så skal vi til Fredensborg igen. Det er mærkeligt, efter tingene er væk, så der pludselig kommer et ekko herinde. Ah! Motherfucker, den er stor! Hold op! Hold op! Nå, ej, tak! Der er tomt der, der er tomt der, der er tomt i soveværelset. Jamen, det er helt mærkeligt at skulle sige farvel til det nu. Jeg har boet her i 9 år. I har jo også været vant til at se mig bo her. Den nye ejer. Ja, jeg skal nok gå. Farvel, hus. Nå, vi er næsten færdige. Vi mangler bare lige nogle ting, som vi har et opbevaringslokale. Der er nissekostymet. Ja. Hå, der kom jeg. Og der er et snowboard og nogle instrumenter. Ja, julepynt. Nicky, hvor er I så hurtigt? Ej, for helvede. Det var det. Så behøver vi ikke at betale 1300 om måneden for det mere. Nu er vi endelig færdige med at flytte. Vores gæster er gået hjem. Vi har lige spist lidt mad og hygget lidt med noget film. Det var flyttevloggen, og det er vores nye hus. Altså, der er stadig virkelig meget, der skal gøres, og jeg skal nok opdatere jer undervejs. Når vi falder noget mere til, lige nu der er det bare et rod. Så tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, det bliver spændende at følge med i vores flytning. Det bliver spændende at komme i gang. Med det her hus. Vi ses i næste video. Hej.